Hun er Danmarks ubetingede største popstjerne. Det kan vi godt sige. Hun er også rigtig travl, men hun har altså taget sig tid til at komme herind i Godmorgen Danmark her til morgen for at fremføre et af de nye numre, der er på det her nye udgave af Medina for altid Special Edition. Her er Har du glemt med Medina. Spartansk klapsalve herinde i studiet, men tusind tak for det, Medina, med Har du glemt fra det her album, Special Edition, Medina for altid. Vi er tilbage lige på den anden side af nogle nyheder, hvor det skal handle lidt mere om jul. Vi ses. På gensyn.